du mene sådan er ondt og sådan nogle ting, så vil den jo blive mere halt. Altså, jeg tror heller ikke, jeg tror ligesom dig, Maria. Det der, det er et spørgsmål om de uens forår. Hun går lidt på en stilet og lidt på en klipklap, ikke? Ja. Og vi har bestemt slet ikke tabt mod omkring hende. På ingen måde. Så hun ikke har ondt eller får ondt, eller... Jeg ved slet ikke, om jeg filmer Maria. Gør jeg det? Jo, det gør Nå, for satan. du. kan se, den tæller op i toppen. Nå, okay, jeg har ingen briller på. Jeg kan ikke se en skid. Jeg er nået 50 år. Det gør den. Jeg kunne lige se den tælle. Det var godt. Hun ved, hendes mad er pæn. Så er det en rigtig. Og så gør som Maria siger med at klemme.